alle sammen, og velkommen til den her video. Oh my god. God start. Okay, den her, jeg har tænkt mig at lave den her YouTube-kanal. Og det kunne være sjovt at lave en, hvor der folk måske vil følge lidt med. Og sådan, ja, jeg ved godt, jeg ikke er så god til at styre den her dumme hest. Sjovt. Og der bliver nok også en masse venner med og sådan noget. Så nogle af dem bliver nok, hvor jeg ikke sådan selv snakker, hvor det bare bliver skrift. Det tager bare lidt længere tid at redigere, men det er jo bare sådan informationvideo og sådan noget. Og ja, jeg filmer på mobil. Fordi min computer gider ikke filme, og jeg har faktisk også haft en anden YouTube-kanal, der var kun level 13. Der hedder jeg faktisk lidt det samme på YouTube. Men det var bare ikke så gode, fordi at jeg kunne aldrig filme, fordi at det virkede bare overhovedet ikke. Det er sådan lidt irriterende. Så det var ligesom bare det, jeg vil sige, og jeg håber, I vil tage godt imod den. Ja. Og forresten, jeg ved godt, der var sådan en lysekrone skyggeagtig, hvis det var nogen, der lagde mærke til det. Så det er altså bare fordi, at det er aften og sådan, og så når der kommer lys, så kommer der alle mulige skygger, det er rigtig irriterende, især når man filmer på sin telefon, fordi den absolut ikke skal virke, og det er ret irriterende. Men ja, så det var bare det. Farvel.